Hej og velkommen til Complete Solutions. Jeg hedder Dan. Er du en af de virksomheder, der lige nu er lettet over, at EU-lovgivningen for bæredygtighedsrapportering ser ud til at blive lempet, men som alligevel gerne vil rapportere om jeres bæredygtighedsindsatser og ESG-data, fordi det bare giver god mening? Hos Complete Solutions tror vi på, at den frivillige VSME bliver den oplagte rapporteringsstandard fremover. Når du arbejder med VSME, er der ikke indbygget en forventning om, at du udfører en såkaldt dobbeltvæsentlighedsanalyse. Men da du i VSME skal forholde dig til den finansielle risiko mod din virksomhed, så giver det god mening at lave en light-udgave af en dobbeltvæsentlighedsvurdering. Ved at anvende en light dobbeltvæsentlighedsvurdering sammen med Complete Solutions, får du en værdifuld indsigt i din værdikæde, dine umiddelbare negative og positive aftryk på omverdenen og de finansielle risici, som omverdenen giver dig. Du får også et indblik i de interessenter, som du bør være i dialog med om disse forhold. Og ikke mindst får du prioriteret, hvor det giver mest mening at være på vagt og sætte ind med indsatser. Det lyder måske svært. Det er det faktisk ikke. Og vi vil gerne vise dig, hvordan det helt lavpraktisk kan foregå. Det er både hurtigt og billigt at komme i gang med. Kom med her. For at forstå både den indvirkning, vi har på omverdenen, det man kalder indvirkningsvæsentlighed, og den risiko, omverdenen har på vores finansielle formåen, finansiel væsentlighed, så starter vi med at forstå vores værdikæde. Vi anvender en visuel og helt fysisk model af værdikæden i form af en spilleplade, hvorpå man placerer brikker, der repræsenterer aktiviteter og aktører. Vi koncentrerer os om de aktiviteter, der ligger tættest på os selv, altså vores direkte leverandører upstream. Det vil vi kalde tier 1, når det er tættest på os selv. Men for at have et fuldt overblik, kigger vi også på leverandørernes leverandører og råmaterialernes udvinding eller fremstilling. Det er tier 2 og 3. Vi kigger også på vores kanaler ud til kunderne, downstream. Med en udfoldet værdikæde retter vi nu blikket mod indvirkningerne. Både der, hvor vi påvirker omverdenen med environmental, social og governance indvirkninger, og der, hvor omverdenens ændringer kan påvirke vores performance. Heri ligger dobbeltheden i vurderingen. Vi kigger indefra og ud, og vi kigger udefra og ind. For hver aktivitet og aktør i vores værdikæde skal vi nu vurdere, hvilken indvirkning der finder sted. Er det en E, S eller G indvirkning, og ligger der også en indadgående finansiel risiko i det? Igen bruger vi enkle og overskuelige brikker til at markere det på brættet. Vi skal være opmærksomme på, at indvirkningerne kan være både reelle eller potentielle. De kan være kortsigtede eller langsigtede, og de kan være både positive og negative i deres natur. For hver enkelt aktivitet og aktør skal vi nu vurdere, hvilke interessenter det berører. Interessenter er personer, grupper af personer eller måske hele samfund, som kan blive berørt af vores aktiviteter. Interessenter er også vist som brikker. Fælder man en regnskov, er den oprindelige befolkning naturligvis en interessent, der bliver negativt berørt. Men mere nærliggende kan det være at tale om fabriksarbejdere på de fabrikker, vi har outsourcet vores produktion til. Enhver interessent indplaceres i en klassisk interessentmatrice, igen et spillebræt. Her handler det om interessenternes reelle interesse for emnet og deres magt til at påvirke emnet. Slutligt så skal der også laves en plan for dialog og kommunikation med berørte interessenter. Det endelige resultat af dobbeltvæsentlighedsvurderingen fremkommer, når vi holder hvert enkelt indvirkningselement op imod en vurdering af væsentlighed, altså hvor alvorlig og overhængende risikabel er den enkelte indvirkning. På denne matrix ses både den udadgående indvirkningsvæsentlighed og den indadgående finansielle væsentlighed, og i 5 niveauer af alvorlighed og væsentlighed. Der tages et regneark til hjælp til at fastsætte niveauet fra 1 til 5, og herefter lægges brikkerne over i matricen på de rigtige felter. En brik, der ligger i det grønne felt,
er under væsentlighedsniveau og kræver ikke umiddelbar handling, men blot opmærksomhed. En brik i det hvide felt er derimod væsentlig på mindst en af dimensionerne, og den kræver en aktiv stillingtagen til en handlingsplan. Denne type af dobbeltvæsentlighedsvurdering tager i gennemsnit 1 dag at gennemføre i en faciliteret workshop sammen med konsulenten fra Complete Solutions. Det er nemt, overskueligt og ikke spor omkostningstungt at arbejde med dobbeltvæsentlighed på denne måde. Tak fordi du så med.